Velkommen til Ruby. Jeg hedder Nick. Jeg vil i dag lave til jer en italiensk klassiker, Aperol Spritz. Det her det er en af mine absolut sommerfavoritter. Den er ganske simpel at lave. Tager et vinglas, fylder det med is, tager lidt tør muserende vin. Man kan også bruge en tør hvidvin, alt efter hvad man foretrækker eller har derhjemme. Tre dele af den muserende vin. Derefter Aperol, 2 dele. Til sidst topper jeg lige med lidt danske. Fylder jeg efter med lidt is. Så prøver vi lige en gang på, hvor det hele fordelt. Og til sidst pynter vi af med en appelsin. Se. Værsgo, en Aperol Spritz.